Velkommen. Jeg vil gerne vise, hvordan man laver et lækkert grahamsbrød. Vi vil hæve det med bageferment, og bageferment er rigtig velegnet til at give smag og struktur og holdbarhed i brødet. Teknikken kan også bruges til speltmel, det kan bruges til ølandshvede og dalerhvedemel. Vi tager låget af først her. 2,5 dl vand, cirka 40 grader. Så tager vi noget grahamsmel. Så tager vi 175 gram. Det tager jeg sådan lidt på slum, men det er ikke fordi det behøves blive anderledes. Jeg retter mig bare efter konsistensen af den færdige bageferment. Vi blander den lige lidt rundt. Den kan lige tåle lidt mere mel. Lige et bitte kun mere her. Det næste, vi vil lave, det er en brøddej. Vi vil lave 3 brød. Jeg vil tage 3/4 liter vand. Jeg vil tage 20 gram salt. Jeg vil tage noget grahamsmel. Jeg hælder ikke det hele op, fordi lige se om det sidste, om det også skal i. Så rører jeg det rundt her. Dejlig lyd. Lige pludselig så binder det her. Nu har vi vand, vi har salt og vi har grahamsmel. Vi mangler så vores fordej fra dagen i forvejen, som vi har stående her. Og den dufter og bobler meget livligt. Og den ser rigtig fin ud. Den kommer vi så ned i her i fordejen. Eller i brøddejen, undskyld. Og nu kommer så det, der giver sved på panden, og får æltet den her sammen. Nu begynder den sådan at hænge lidt sammen. Så har vi sådan en lille skraver her, vi skraver af med. Så skal jeg nok lige smøge ærmerne lidt op her. Man kan allerede mærke nu, at den begynder at hænge godt sammen. Så skal vi lige have lidt mel ude på bordet. Og pas på, når man ikke for meget mel på bordet. Dejen skal være lidt for blød nu. Den har en rigtig fin konsistens. Sådan lidt konsistens af, nogle kalder det dingleflæsk, andre kalder det mormorarme. Nu synes jeg, konsistensen er, som den skal være. Og så deler jeg den i 3 brød. Nu skal jeg lige se, om de er lige store.
Der er en, der er lidt for lille der. Og så bliver de slået op her. Jeg tror, de her, de laver vi kun til 2 brød. Nu er de rigtig gode saftige her. Der må endelig ikke være mel på, og så ruller vi dem i birkes. Og det er vigtigt, at der ikke er mel på, for så hænger birkesen ikke ved. Og derefter tager vi 2 hævekurve her og lægger. Og de skal så ikke drysses i mel. Normalt drysser man det i mel, men her er det rigtig godt fyldt op med birkes, og så lægger man det ned i hævekurven. Og det samme også, den her skal lige have en ekstra tur. Og det må godt klistre lidt, fordi så hænger birkesen allerbedst ved. Og så er de klar. Så er brødene klar til at stilles til hævning. Og så står de og hæver 2 til 3 timer, gerne et lunt sted. Og så når de er hævet op, ikke for meget, men 2 centimeter, måske 3, så sætter vi dem i en god varm ovn, måske 220 grader, en varmluftsovn. Hvis det ikke er varm luft, så må det godt være lidt højere, 240 grader, og så skruer man ned. Og så bager man det cirka 40 minutter, indtil kernetemperaturen er 98 grader. Det vil sige, at man måler med et termometer inde i det færdigbagte brød, og der skal temperaturen være 98 grader. Når det så brødet er, her kan man så se et færdigbagt brød, det har vi lige, når vi har vendt det om og sat det ind i ovnen, og man må gerne have en stenplade eller en forvarmet plade ind i ovnen. Så skærer man lige et snit med en kniv, og så kommer det til at se så flot ud som det her. Ja, man bliver helt forpustet af alt så meget. Jeg synes, det er et rigtig velsmagende brød, og jeg vil ønske jer rigtig god fornøjelse med bagningen.